Jeg hedder Asger Stenholt, og jeg er musiker. Jeg hedder Jørgen Nedergaard, og jeg er advokat. Sammen er vi rockmusikeren og advokaten. Vi mægler i konflikter og underviser i konflikthåndtering. Velkommen til vores hjemmeside. Her kan du se lidt mere om, hvad det er, vi laver. Vi er meget forskellige, og det er netop vores forskelligheder, som gør, at vi sammen kan løse konflikter. En konfliktmægling foregår på den måde, at parterne mødes på neutral grund, og konfliktmægleren sørger for, at processen er tryg for alle parter. Fordelene ved en konfliktmægling er, at begge parter bliver hørt og får mulighed for at udtrykke deres behov og ønsker. Udbyttet af en konfliktmægling er, at parterne sammen finder løsninger, som holder på lang sigt, og ingen af parterne bliver taber i spillet. Hvis du eller din virksomhed vil være bedre rustet til at håndtere fremtidige konflikter, så er træning og undervisning en god løsning. Konflikter er en naturlig del af livet, og mægling er altid en mulighed. Hvis du allerede er i en situation, hvor du har brug for konfliktmægling, så kontakt os per telefon eller mail.